Hej YouTube. YouTube. Jeg prøver lige at se om. Jeg tror ikke I kan se det så godt med det her. Jeg spiller Minecraft, som I kan se. Det er min Minecraft-bane. Lol. Altså det her laver Minecraft ikke flyder. Nå, tilbage til mig. Hej YouTube. Hvad så? Niklas er her igen. Jeg var også i går. Skøft. Niklas vil godt nok recorde Ja. noget gameplay. Det er gameplay. Vil du se den på min channel? Hvad? Min channel ikke? Jo. Godt. Så kan vi lave lidt spil. Der kommer alligevel måske noget lidt måske. Nej, undskyld. Måske! Hold fuck til YouTube, din idiot. Så gider jeg sgu da ikke se videoer. Det gør det faktisk. Hans ansigt går spændt. Nej, au! Hey, Olli. Ja, skål lige hurtigt. Mr. Fox. Minecraft. Nej, min far spiller ikke Minecraft, jo. Så måske... Jeg mente ikke YouTube igen. Måske... Jeg kommer til at række bokserne. Nej, undskyld. Nej, jeg kommer til at... Stop, så I fedt den finger af mig. Prøv at se her YouTube, prøv at se her. Det er helt seriøst, han laver sex med dem. Det gør det faktisk. Han er porno, ikke? Nå, men vi laver nok Okay. måske let's play i dag. Nej! Hey, de skal også kunne se mig. Nej, skal jeg ikke. Svin. Nej, pigerne må se på mig. Nej, skal jeg. Nej. Kig med mig. Kig med mig. Oh my god. Åh, mit øje. Han sidder i underbukser. Nej. Så må du rejse dig op. Så må du rejse dig op. Åh, mit øje. Han sidder i underbukser. Nej, nej. Så må du rejse dig op. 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 Så må du r